gesagt. Tre tilbage. Det står oppe i træet. Jeg har et vildt spil lige nu. Fuck, det fede der. Fuck, der er en dude oppe i træerne med mig. Fuck, hvor vildt. Please, jeg skal vende det her. Hold da. Hvad er han anden? Oh. Nu er det en mod en. Shit, jeg er på skideren nu. Yes, Cutter, man. Yeah, fuck, dude.
kun fire tilbage. Jeg tror, jeg sender nogle granater ned til ham, der er løbet. Jeg kan se dem, de pusher ham. Der er nogen, der pusher ham. Det er rigtig stresset. Eliminate. Oh. Det er kun de fire tilbage. Jeg pusher lige. Sådan bare lige foran. Åh, hvor fremmer jeg ham, ikke? Fuck, vi er lige præcis udenfor. Der er en grenade også her. Ja, fuck det er ikke. Han lå dernede. Jeg er med. Vi pusher. Yes. Oh. Fuck, han skulle have mange skud. Der er to tilbage. Der er to tilbage, mand. Jamen, jeg har skudt, så det er engang. Jeg tror ikke, det er dem, der er tilbage. Det er dem deroppe. Jeg så en, der er op. Der er oppe på bakken. Og nu var der en, der skyder. Jeg ved ikke, om der er en, der skyder på mig der. Au, op for bakken, man. Ja, jeg tager lige liv. Jeg kan se ham. Ramme den ene. Hvad for en er den? Nå, der. Au. Fuck, det kommer, nu skyder de. Jeg tager lige en. Pas på, den kommer lige på. Ja,
Jeg går ned ved siden af. Fuck, han skyder helt vildt om der. What? Nok om. Han svinder bag træet. Nej, han er tættere på. Han er tættere på. Han er lige bag bakken, tror jeg. Jeg pusher lige så stille. Jeg har ikke mere liv eller noget som helst. Nej. Bam, man. Jeg kan ikke se nogen. Jo, jeg kan se en, Patte. Ej, nu forsvandt han. Han var inde i bygningen. Okay, vi skyder ind i den. Jeg er lige der. Dø, mand. Nok. Boom. Oh. Hvor er de?
Oh my god. Det var for skidt. Jeg kan se dem derude i vandet. Jeg skyder på den. What the fuck, man? Ja. Der er en eller anden, der skyder efter mig, man. Det er pisse stolt. Jeg kan bare høre, han skyder efter mig. Nu går jeg lige op. Ja, jeg har ikke flere skud, mand. Jeg ser en nu. Yes, jeg fik en. Vi skal længe ud i vandet, dude. Oh my god. Kom hen til mig. Yeah. Fuck, hvor skal jeg kan ikke redde dig jo. Nu har jeg ikke flere ressourcer. Jeg kan ikke se ham. Jeg kan ikke se ham. Der. Den er så langsom, den her sniper. Så er det der, kun det der team der. Oh my god, jeg skal have det her, den der ting. Jeg har ikke engang, jeg har ikke nogen skud. Fuck, de sidder bare og gemmer sig derhen. Fuck, de er passive. Okay, de har hockey derhen. De har beef, man. Lækkert. Jeg kan ikke se ham derunder, mand. Nej. Det var bare hans fod. Der. What? Hvad laver jeg? Ja. Okay, jeg skal jo bare blive herude egentlig. Eller nej, det er jo ikke så godt. Der er to hold. Kan du ikke invitere Carsten, så? Ja. Så nu skal han lige smage sin egen medicin. Jeg kan ikke se det ordentligt. Okay. Ja. Ja. Det er svært at snipe her. Det går så langsomt. Okay. Nu går jeg amok.
Yo, brothers. Herr Carsten. Hvor mange mangler I? Ja, så. Yes. Der er en undermer. Det er han er... Yes, 11 kills. Der er kun to tilbage nu. Please, lad mig vinde. Ah, men lol, siger jeg bare. Yay. Jeg dør nu. Det er helt 100. Det er kraft den ene tommelfinger, så det er fandme helt umuligt der. Det er for eksempel eksplosivt. Åh, var der ikke fyldt med loot derinde, eller? Jo. Starten, du kommer 5. Mhm. Oh, legendary. Prøv se, først 75 op. Og så den anden slå op der. Jeg har en shotgun. Nå, den lille? Åh.
så mange tilbage nu. Jeg burde faktisk gå den her vej rundt om. Shit, det kan jeg ikke nå. Fuck, jeg bliver jo spist. Hvor var ham der henne? Jeg har da Sune, mand! Oh my god! Jeg vil gerne have en lille sniper. Men for hvad? Jeg er stadigvæk inde i zonen. Er der en, der kan... Ja, jeg har masser af bandager. Jeg har ingen bandager, så I må lige i min fylde op. Ja. Jeg har en masse. Ja. Ja, kommer. Ja. Vi skal også bruge en masse. Jeg har 15. Der er oppe på toppen med nordøst. Ja, præcis. Jeg er skudt på siden. Jeg er på 25 HP. Det var fandme dumt. Hvad, du skal have noget liv? Der kommer flere, eller hvad? Der kommer flere. Jeg er på 25 HP. Han kaster granater. Ja, han er over for... Han er oppe bag træet. Der er to. Nej, jeg ringer med den også meget om. Jeg har ramt begge to. Halv meget. Jeg har ikke flere assault-skud. Åh! Er der en, der er knocked? Ja, jeg kommer. Ja. Christian. Hvor er han henne? Der er en bagfra! Der er en til. To mere! Yes! Altså dem vil sige bagved os, Baba. Nord, nordøst. Ja, jeg har 21 HP, boys. Ja. Der er to mere, har du så? Ja, ja, jeg ser dem godt. Jeg vil bare lige se, om jeg kan få et godt. Jeg har ingen medium pulse. Okay, jeg kommer til. Oh. Der er stadig en op. Fuck, der er alt for mange, der kommer over det hele. Han er der en, dernede, ja. Åh, oh, nice. Fik du ham? Ja, der er en mere, der er en mere, der er en mere. Til højre, til højre. Til højre, Carsten. Oh, sindssygt. Det er jo vildt, det er. Jeg tror, vi skal bygge noget mere cover. Men... Jeg har Sune. Ja, altså, jeg er præcis barber. Bare tage bandage, mens jeg reviver. Der var også nogle medkits. Fuck, det var vildt, det der. Jeg har én.